Lige nu har vi desværre ikke mulighed for at sende jer sydpå på ferie. Men I skal ikke snydes for en rigtig god ferie. Derfor har vi sat direkte charterfly ind med danske rejseledere til Færøerne og til Island. Eller, ja, et eller andet sted nordpå. I år har vi desværre ikke mulighed... Undskyld. Okay, nej. I år kan vi desværre ikke hjælpe jer... Undskyld, Britta. Optager vi stadig. Jeg kan sige, at de som er forser. I år. Lige nu har vi desværre ikke mulighed for at sende jer sydpå på ferie. Men I skal stadig have mulighed for en rigtig god ferie. Derfor har vi direkte fly fra Billund. Nej, du vil have rejseleder før der.